skal åbne det. 1, 2, 3. Nu er den gået i gang. Vi skal åbne fanpost. Det skal vi nemlig. Og Thomas han sover. Han tager sig lige en lille lur. Skal op i morgen tidligt til Bornholm, og Nadia kommer lidt med McDonald's mad. Så ja, Thomas tager en lille lur. Han kan ikke være med i videoen. Men der er kommet fanpost, og jeg synes det er vigtigt, at vi åbner den, inden vi tager til Bornholm. Så derfor er det kun mig og Maja Sofia, der lige er med i den her video. Nå, så må vi se. Ja, vi skal, men vi skal da lige se, hvad der er kommet i fanpost. Ej. Hvad er alt det her, Maja Sofia? Vi skal se Ej, vi skal lige starte med brevet. Vi skal da lige starte med brevet. Wow, Malafia læser lige her. Hej Sanne Ville Family. Jeg håber, I bliver glade for de ting, jeg sender. Håber, at I havde nogle gode fødselsdag med familien og den tur på bakken på Amalies fødselsdag. Ariel og Sofia fra Lara. Kan I huske Lara? Ja. Jeg fik alt tøj i dag. Ej, hvor er hun sød. Hvor er hun sød. Kan du se det, Carla? Og prøv at se, hvad Lara har tegnet til jer. Ej, jeg er fantastisk. Nej. Her står der Sofia til Sofia fra Lara. Ej, tak, Lara. Til Amalie fra Lara. Carla, pas lige på. Må jeg holde tøj? Nej, Kendi! Ej. Ej, hvad er det flot. Jeg fik en anden. Wow, hvad er det, jeg får? Jeg fik. Ej, hvad er hun sød, Lara. Det er da alt for galt. Ja, Carla. Det er, hvad jeg har fået. Alt det her for jer. Ej. Jeg har fået sammen. Vi må lige se på alt det, jeg fik. Nej, jeg har fået sammen. Ej, ens tøj, jeg elsker. Carla, gå lige væk, skat. Skal vi se, hvad jeg har fået? Jo. Jeg elsker, når I får ens tøj. Ej, hvad er Lara sød. Kan I kigge ind i kameraet og sige tak til Lara? Hej, Lara. Hvad er det? Det er det. Jeg håber, jeg får hende med tryllestav. Må jeg se, hvad hedder de der? Masha og Bjørn. Masha og Bjørn. Masha. Og fin elastik. Og jeg håber, jeg får den der Masha. Og kæmpe. Mor, hvad er hun sød. Ja. Man kan lave tjek på den, man har. Nå. Og tøjet er bare så flot. Ej, hvor sødt. Se, Malle. Det er en bluse med blonde heroppe. Og så er der en nederdel til. Wow, hvor er det sødt. Ja. Den var allerede åben. Ja, men det var fordi, at jeg tror, den har fået et slag med posten. Ej, flot halstørklæde til. Tusind tak, Lara. Jeg fik. Og Sofia har fået det samme tøj. Hvad fik du af mig? Og se, Sofia har også fået nederdel. Har I set det? Ej, hvad er det sødt. Og det er altså virkelig flot, det tørklæde, Lara. Du har altså en god smag. Tusind tak. Og så har I fået kinderæg og slik og alt muligt. Ja, den får man skal. Ja. Ej, der ligger altså også mere her. Hvad er det for, skat? Det her. Ej, det er mus, der. Det er mus. Nå, nu ved jeg, hvad der er. Jeg skal skyde musen. Nå. Så den kan være oppe. Mina, hvor er det? Ja. Må se. Og se, hvordan den så kan man hoppe. Ej, hvor er den fint. Hvor er det, min skat? Nej. Det er sådan noget rundt på musene. Nå, hvor er hun sød, Lara. Og se, så er der bolsjer og. Vi har glemt. Hvad med? Ej, en stor slikpose og lakridspiber. Og. Ej, prøv at se salt og peber. Ej, hvad er de søde. Tusind tak, Lara. Åh, Malle, jeg tror lige, vi skal nok lige finde en skål. Øj, en stor slikpose. Wow. Vi skal da lige finde en stor skål, hva'? Det kan jeg. Wow, hvad er Lara sød. Tusind, tusind tak, Lara. Det er alt for galt. Og det var også der sendte alt det søde tøj til Amalie og Sofia. Og der er den største pakke. Ja, det var det. Og mad og drikkeskål til Carla, som hun har på første salen. Og tak, fordi du også har tænkt på Carla igen. Det er alt for galt. Tusind tak. Øj, med slik. Hold da op. Jeg tror også, hun ved, at vi kan tykke på mig.
Ej, hvad hun er så sød. Det er noget af slik, jeg har fået. Ej, hvad Lara er sød. Bare pas på, ikke du moser chokolade ned tæppet herovre, skat, ikke? Det gør ikke noget. Ej, mor, hvad er det her? Det er sådan nogle peberbøjser. Jeg tror, det er til mig og far. Og lakridspiber til mig og far. Og dem til mig og far. Jeg tror, Lara ved, at vi godt kan lide det. Ja, jeg kan også og godt tusind tak for det hele, Lara. Det er alt for galt. Slikket og spænderne. Og Masha. Det er lille Masha. Legetøjsfigur. Hvad siger du, skal? Og tøj til pigerne. Ja, man skal lige se her. Jeg er helt vild med det tøj. Hvad? Hvad siger jeg så? Ja, og det her til, det er så flot. Men jeg elsker, når de forenes. Det er så sødt af dig, Lara. Det er som sagt alt for meget. Du må endelig ikke bruge alle dine penge på os. Men tusind tak. Amalie og Sofia, vil ikke have det her tøj på i morgen? Ja. Når vi skal til Bornholm med færre? Det vil jeg gerne. Og ja. Det var halvforkommet. Ja. Det kan godt være, at det bliver lidt for varmt med tørklæde, jo, fordi at det er måske 30 graders varme i morgen. Ja, vi ser på det, men i hvert fald, så synes jeg, I skal have nederdelen og t-shirten på i morgen, ikke? Tusind tak for tøjet. Jeg vil have hende der. Ja. Og jeg vil have hende der. Ja. Hende der med, hun har en badering og badetøj på. Men I har da aldrig prøvet før at få det der med Masha og bjørnen, ja. Hvor man kan få legetøj. Det må være noget nyt, Lara har fundet et sted. Og det der bliver også spændende i dag, at vi får McDonald's med. Ja, det bliver også spændende. Det er faktisk endelig. Ej, bare vent til far vågner, og far ser, hvad Lara har sendt. Og prøv at se, når far ser den slikskål. Må jeg se, noget sker? Hvor er det lækkert. Ej, Sofia. Men skal vi ikke lige se den fine tegning, Lara havde lavet? Ja. Hun står og putter den ind i munden, og så tager den af og putter den ned igen. Nå, ja, okay, det gør man ikke, men det er okay, hun har tørret den, så skal jeg nok spise den. Men må vi lige se den fine tegning, Lara havde tegnet igen? Prøv at holde den op, Malle, og fortæl, hvem der er på. Det der er flot tegnet. Sofia, og det er Ariel. Ej, det er flot tegnet. Og det er mig, der er Ariel, og hun er prinsesse Sofia. Ej, hvad er det flot, hva? Og hvad har du fået, Carla? Se, Carla. Kala. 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 Tænd så. Det er ikke sikkert, hun gider i varmen. Men tusind tak i hvert fald for alle de fine ting. Ja. Så sig lige tak til Lara. Tak, Lara. Og tak, fordi I så med. Hej.